Oliver, vi har fået en del spørgsmål til dig, og der er ikke noget system i det, så vi kører bare ud. Ja. Det første spørgsmål, det er, hvordan vurderer du det nye anlæg i Ådalen? Er der elementer i det, som gør det nemmere for dig som målmand at udvikle dig? Jamen selvfølgelig klart, at det gør det der hele del nemmere, at vi har, hvor at vi har fået det nye støgerum, som ligger lige ved siden af. Det gør, at man kan lave en masse ekstra ting, og man kan lave en masse skadesforbyggende træning og samtidig normal styrketræning. Så ja, det giver langt bedre muligheder for at blive stærkere, men det giver også bedre muligheder for at restaurere og forebygge skader. Så ja, helt klart. Det, jeg ved ikke, om der er noget sådan specifikt som målmand, der gør, at jeg bliver bedre, men der er det her helt klart en masse elementer, der gør, at vi kan træne bedre og træne mere. Hvilke parametre i dit spil har du fokus på at udvikle mest i den kommende sæson? Jo, men ja. Det er et godt spørgsmål. Selvfølgelig klart, der er nogle ting, som for eksempel som spil med fødderne, kunne jeg godt tænke mig, at det blev lidt skarpere. Ja, det synes jeg egentlig, det har været haft en opadgående kurve hele vejen gennem foråret. I forhold til da jeg startede, så det er noget, jeg gerne vil bygge videre på og tage mere med, tage med ind i en ny sæson. Ja, så er der jo, altså igen, jeg har jo ikke spillet så mange kampe, så det handler også for mig om stadigvæk at opbygge den erfaring og spille kampene. Så det er det vigtigste for mig. Hvem i truppen tror du, vi kommer til at lægge særlig mærke til i den kommende sæson? Det er et godt spørgsmål. Jeg synes, vi har mange spændende spillere, så det er svært lige at blive her den første uge og vurdere, hvem der sådan lige skiller sig ud. Vi har mange gode offensive spillere. Sabi, Frø, Max, Sander, Jabali og så videre. Men jeg tror, at sådan en spiller som Jens Jakob, han blev god den sæson, fordi han har spillet hele foråret, alle kampe, og kommer ind her i en ny sæson i god form, og jeg tror, han blev rigtig god for os i den sæson. Hvad var det bedste ved at være til prøvetræning i Manchester United? Altså det bedste var at se, hvordan man gør ting i en klub som Manchester, for det er jo noget helt andet at være i en klub som Manchester i forhold til at være i Danmark. Så det var meget, meget sjovt at se, hvordan en topklub i Europa håndterer alle tingene. Og det var også bare sjovt at se deres anlæg og se alle Premier League-spillerne, Zlatan, Ibrahimovic og Paul Pogba, ja, de spillere, det var meget sjovt. Hvad har ændret sig mest i din hverdag, siden du blev et kendt ansigt? Nå, jeg synes simpelthen ikke, der er så meget, der har... Jeg synes ikke, der er så meget, der har ændret sig. Altså, selvfølgelig klart, at man bliver stoppet inde i byen for et billede eller sådan ting en gang imellem. Men jeg synes ikke egentlig, der er så meget. Ellers er der ikke så meget andet, der ændrer sig for mig egentlig. Hvordan synes du generelt samspillet er i det målmandsteam, vi har? Det er rigtig godt. Det er virkelig godt. Vi supplerer hinanden godt, og vi har det rigtig, rigtig godt sammen, og vi træner sindssygt godt sammen. Så stor cadeau til de to andre målmænd i målmandsteamet, for de er også med til at gøre mig bedre, men også med til, at det er sjovt at komme til træning, og det er sjovt at have målmandstræning med de to andre. Vi har det virkelig sjovt, og har det godt sammen. Hvor mange procent chance vurderer du, der er for, at vi kommer i top 6 i denne sæson? Jamen, jeg tror, der er en god chance for, at vi kommer i top 6. Lige at sætte procenter på, det er måske svært, men det er noget, det er helt klart vores mål, og det synes også, at vi har holdet til at komme i top 6 i år. Så det skal vi selvfølgelig. For en klub som OB skal være i top 6 hver år.
Så ja, det procenterne, det er sgu, det er lidt svært at sætte på, men ja, over 70-80% tak. Ja. Hvem er det største målmandstalent i OB PT? Du bestemmer selv, om du indgår i ligningen. Det største målmandstalent i OB? Ja, det er bare nemt. Jeg siger, jeg indgår, og det er mig. Hvem er din bedste kammerat i OB? Min bedste kammerat i OB? Ja. Ej, den er også svær, men jeg har nogle stykker, som jeg har det rigtig godt med. Der er simpelthen ikke kan sådan set med alle på holdet, men altså, bringer nok mest tid sammen med sådan en som HC, Malte, Sander, Svendsen, JJ, Frø også. Så ja, det er nok imellem dem. Den dag, du bliver solgt fra OB, er det så for over eller under 10 millioner? Ah, det tror jeg bliver over 10 millioner. Gerne 100 millioner. Hvis du kunne vælge frit mellem alle klubber og spillere i Danmark, hvilken markspiller ville du så hente til OB? Så ville jeg nok hente Christian Eriksen. Hvis jeg kunne vælge alle spillere fra Danmark. Hvem er den bedste angriber, du har stået over for indtil videre? Der har været nogle gode unge, altså Andreas Skov, Olsen, Jakob Broen, Jonas Svend, Camille Vilsæk er også sindssygt dygtig, Damien Døje, der har været nogle stykker, den bedste, det ved jeg. Måske Andreas Skov. Hvad er de største forskelle på træneren nu her, eller på træningen nu her, efter I mødte ind igen og sidste år på samme tid med tanke på nye bane og Superliga-hus? Det gør det hele lidt nemmere. Altså, vi kan træne mere, vi kan træne mere målrettet, og vi kan træne bedre, vi kan træne mere. Så ja, det er anderledes, så det er. Det er til stor gavn for os i hvert fald. Kan I spillere mærke forskel på tiden med Jesper Hansen som direktør og nu med Michael Hemmingsen som chef? Altså, den helt store forskel er, at Michael er lidt mere med inde omkring holdet. Han er lidt tættere på holdet. Man snakker lidt mere og mere, end man gjorde med Jesper. Og det er jo forskellen på at have en sportschef og en sportsdirektør, fordi Jesper havde jo også andre foretagende i OB og i koncernen generelt. Så Jesper, han er lidt tættere på forholdet. Hvor ser du dine styrker som målmand, og på hvilke parametre ser du, at du skal forberede dig mest, eller forbedre dig mest? Jeg har en god størrelse, og jeg er hurtigt inde på stregen. Jeg er god, rigtig god i redningsspillet sådan generelt. Der hvor jeg skal forbedre mig mest, det er nok spillet med bolden, og så spillet ude i feltet. Er nok der, hvor jeg også til, man kan sige, det i hvert fald spillet ude i feltet måske. Noget af det sværeste, som måler man ikke, og det er simpelthen ikke fordi, jeg synes, jeg er dårlig i feltet, men det er nok et sted, hvor man hele tiden kan udvikle sig, og man kan hele tiden rykke grænsen for, hvor langt man kan gå ud og hente bolden, og man får også mere erfaring og bliver hele tiden klogere, så det er nok et sted, hvor jeg både kommer til at forbedre mig, og også et punkt, hvor jeg skal forbedre mig. Der kommer der lige et halvlangt spørgsmål her. Der var situationer i sidste sæson, hvor du næsten gik i dribling mod en pressende angriber, i stedet for bare at sparke bolden væk. Elsker du risikoen, og hvor tryg er du med dine evner med foden? Nej, det er simpelthen ikke, fordi jeg kan lide det, men nogle gange så kommer man til at sætte sig selv i en situation, hvor at hvis du... Fordi det er mest optimalt, det vil være bare at sparke bolden væk, men hvis angriberen kommer løbende lige imod dig, så kan det godt være en stor chance at sparke, bare sparke den ind på ham. For så kan han ryge alle mulige steder hen. Så det,
altså, jeg er rimelig sikker på, når jeg laver de finder, eller hvad man siger, så er jeg rimelig sikker på, at jeg ikke kommer til at miste den. Fordi tit der kan jeg se, at han enten hopper, eller at han løber forbi mig, eller noget i den stil. Så det er som regel, hvis de kommer i rigtig høj fart, så kan man bare tage et træk forbi dem, og så er de væk. Så ja. Og så lige til et spørgsmål. Hvordan reagerer Jakob Kielsen på den slags? Han er ikke så glad for det, tror jeg ikke. Der er så mange, og der er jeg jo heller ikke specielt glad for det selv, men som sagt, så nogle gange får man en aflevering, eller kommer man til at sætte sig selv i en situation, hvor det er nødvendigt. Så kommer man lige ind med, der også er lidt langt her. Har du aldrig overvejet at blive fisker som din far, eller har du altid gerne ville satse 100% på en karriere som professionel målmand, velvidende at det så indebærer, at du ikke kan få øl til havnefesten i Kerteminde? Ja, det er selvfølgelig stort. Det med ølene til havnefesten i Kerteminde, det er selvfølgelig et stort minus i bogen, altså det giver sig selv. Men fisker, det kan man altid blive jo. Så man skal selvfølgelig have en båd og sådan nogle ting, men fisker kan man altid blive, så fodbold, det prøvede jeg lige først, og så havde jeg altid en backup i at blive fisker. Hvad vil du vælge, hvis du kan vælge mellem en Brunsviger eller en god albani? Der tager jeg en god albani. Ja, det går, er vi i sæsonen eller ude for sæsonen? Er det valgfrit? Altså, det står der ikke helt. Ah, okay. Ja, så jeg vil nok vælge en albani. En grøn eller en sort, det er sgu ligegyldigt for mig. Hvordan føles det at være OB'ernes yndlingsgif på Twitter? Det jeg har ikke Twitter, så det har jeg faktisk ikke set. Men det er da meget fedt, at jeg har det. Hvad gør du for at forbedre dit spil med fødderne? Jo, altså det er noget, vi arbejder på i træningen. Og hele tiden prøve at få en god følelse og en god sikkerhed i de ting, jeg laver. Og så prøver vi at så træner vi meget de afleveringer, jeg typisk vil slå i kamp. Så ja, der bliver arbejdet på det, men det er jo selvfølgelig klart, det er ikke noget, man lige kan ændre fra en dag til en anden. Så det tager noget tid, men det er helt klart noget, jeg arbejder med. Hvad er de bedste målmandshandsker, du har spillet med? Da jeg var yngre, var jeg ret glad for Adidas. Der var nogle rigtig gode Adidas-handsker, men her de seneste år, så de ulesport, jeg har nu, de er rigtig gode. Dem kan jeg godt lide. Dem, du har nu, er det en standardmodel, eller er det lavet specielt til dig? Nej, det er en standardmodel, som jeg har fået. Der er selvfølgelig flere forskellige modeller af den handske, jeg har, med forskellige cut og forskellige pasform. Så jeg har selvfølgelig valgt den, der passer bedst til mig, men den er ikke sådan specifikt lavet til mig. Hvad hader du mest? Munkebo eller huller i målmandshandskerne? Nej, så hader jeg Munkebo klar mest. Hvem mobber du mest i optællingsrummet nu, når Julius er væk? Så må det være Mikkel Hylgaard og Christian Vestergaard, som har fået den ære at sætte ved siden af mig i omklædningsrummet. Dem driller jeg meget, og jeg har flere gange prøvet at flytte Vestergaard, så han får en anden plads, fordi jeg bryder mig virkelig ikke om at sidde ved siden af ham. Og Hylgaard, han får bare tæsk, så ja. Hvorfor bliver du kaldt Krippen? Jamen det er en gammel historie faktisk. Jeg tror det var lige siden vi var i en turnering som uge 12 og uge 13 spiller. Jeg havde sådan en trøje med en grip på. Og så synes de det var sjovt at kalde mig Krippen. Og så var det egentlig væk nogle år, og så kom det lige pludselig tilbage. Og jeg ved ikke lige helt hvorfor, men det var egentlig gemt lidt væk der i 2-3 år. Og så, jeg ved ikke om det var mig selv, der sagde at jeg havde Krippen. Eller hvad fanden, hvad det lige var. Men det kom i hvert fald tilbage. Hvad synes du selv om den sang, der bliver sunget til dig på stadion? Altså, når mine forældre og mine bedsteforældre er ude og kigge, så det er jo ikke en meget vulgær sang. Det kan jeg godt gøre bedre. Lave en ny, mindre vulgær sang. Jeg skal nok skrive en besked til jer, når mine bedsteforældre og mine forældre er ude og kigge. Men når de ikke er udgik, så må I synge lige hvad jeg vil.